Jeg konfronterede ham heller ikke med problemer, når vi endelig var sammen. Det kan egentlig være, at han har mistet noget på den måde. At han ikke har skulle tage stilling til visse ting, ikke? Men jeg tror, vi alle sammen vil lade ham passe sit arbejde, ikke? Fordi han alligevel var en af Danmarks mest kendte ansigter. Dirch Passer deler ikke sin sorg efter Kjeld Petersens død med nogen. Han taler aldrig om Kjeld med de 2 kvinder, han deler sit liv med. Og over for sine kolleger nævner han yderst sjældent Kjeld. Jeg kunne mærke på mig, at Kjeld Petersen og Dirchs forhold, det var noget, som man ikke skulle snakke om. Og så gjorde man bare ikke det. Det vil være som at miste noget af sig selv for altid, uigenkaldeligt, altså. Og det kan jeg godt forstå, at det har man svært ved at snakke om. Altså, det vil jeg selv have svært ved at snakke om, sådan noget. I 1967 står Dirch Passer på revyscenen igen. Efter 5 års isolation har han ladet sig overtale til at vende tilbage. Og de klor på hendes skadedør, som kører på en ladedør. Selv er de nemlig nogle flade køer, som ingen mand kan lide. Smækfuld af sladder og ballade, spørger hele Pustervig. Hvem har du kysset i din galedør, lille Anne-Marie? Mig! Dirch Passer er overvældet over den varme modtagelse, han får. Han blev så glad. Og den der glæde, det var altså meget kraftig. Så han gik bare helt sådan... Og så gik han i gang med at synge. Og jeg blev fuldstændig målløs, fordi det var selvfølgelig sang af det, han skulle, men det var på en helt anden måde, og jeg tænkte, nu står jeg bare helt stille her. På det her sted, hvor jeg skal stå, og så rører jeg mig ikke ud af stedet, og så synger jeg det, jeg skal synge, når jeg skal synge det, og så er det bare med at holde fast i skoen. Altså. Hvem skal du kysse i din gadedør, lille Anne-Marie? Og da nummeret var slut, det var sådan nummer, han tog mig så og kastede mig over skulderen, og så gik han ud med mig, og så stod vi udenfor, og så stod han jo der. Jeg stod bare og kiggede op på ham, og så stod han der, og vandet løb simpelthen af ham lige ned i hovedet på mig, og så sagde han bare, det var lige godt satans, sagde han. Cirkusrevyen er et stort triumftog for Dirch Passer, og han brillerer i en perlerække af uforglemmelige numre. Så var jeg med i en, hvor han havde et bord, hvor han havde en flaske med de der rør, hvor man tryller flasken, ikke? Og der lå jeg ned under bordet. Hele den sommer, det var... hvor jeg nogle gange grinede. Jeg grinede nogle gange så meget ind under det bord, så nogle gange sådan... nu kæft du ned. Shh! Strømæk! Strømæk! Herfra! Støj, så kommer jeg. Vai, støj, hvad kan man straffe sig? Publikum har savnet Dirch, og han har fundet tilbage til rollen som hele Danmarks Dirch. I har reddet mig. Jeg er den lykkeligste mand på jorden, nu da jeg ved med bestemthed, at revyen er mit fremtidige felt. Også i sommerhuset i Klint har Dirch Passer brudt isolationen. Noget af det bedste, han kunne lide, det var oppe i Klint, at familien bare sad og fik en skibsøl og et stykke sillemad. Altså sådan enkle ting. Dirch har det allerbedst, når hans 2 døtre, Josefine og Dorte, er omkring ham, og han kan undgå de andre sommerhusgæster. Han havde en trærobåd, den var tung, og den skulle på land.
Og han havde en rullevogn til den, men det knev. Og der kom et par gående op på stranden, og jeg sagde, skal vi ikke lige spørge dem om hjælpe? Nej, sagde han. Så sidder de oppe i min sofa om lidt. Altså, det turde han ikke. Så havde han fået en tjeneste, så følte han, at så måtte han gøre noget til gengæld. Hør nu efter, ikke? Altså... Dirch Passer er den store hovedattraktion i Cirkusrevyen i de år. Presset blev taget af os andre. Vi behøvede ikke at være så nervøse. Det var Dirch, der folk kom for at se, ikke? Hør. Han har jo selvfølgelig selv været klar over, at han skulle redde det her helt alene, altså. Dirch Passer trækker det store læs i Cirkusrevyen. Og han begynder at føle sig presset ved at skulle være hele Danmarks Dirch. Hvad synes de bedst om? En hund eller en kat? Han følte i den grad, at han skulle være Dirch Passer hele tiden, altså når han var sammen med andre. Og spille en rolle og fyre vittigheder af og så videre. Ikke? Og det er altså enormt belastende hele tiden at skulle spille en anden, end man er. Når man er så kendt, som han var, og hele tiden står der, som det der høje skur, han jo var, så er der er ikke nogen steder, man kan gemme sig, vel? Altså det, og jeg tror, at det er også derfor, han gjorde det, han gjorde. Han havde det der, ikke? Fordi det var den eneste måde, han kunne gemme sig på. Han kunne ikke gemme sig nogen steder. Og så lige pludselig, så var Dirch der overhovedet ikke til prøven. Og ingen kunne finde ham. Og ringede hjem, der var han heller ikke. Og der havde han heller ikke været om natten. Og der var lidt panik på. Men på den anden side, altså, ja, det første gang, jeg oplevede det, der blev jeg sgu altid lidt nervøs. Men efterhånden, som det gentog sig sådan år efter år, så var vi jo alligevel klar over, at han ville nok dukke op. Og det gjorde han også altid. Når han var gået sådan 3 dage, så har han altså turet rundt i byen. Og så kom han tilbage med højt hår, som jeg plejer at sige. Altså, så stod hans hår lige op i luften. Den her store grå manke. Jeg ved ikke, hvad pokker der var, der skete. Altså, men man kunne altid se på ham, når han havde været virkelig ude og slået søren. Altså. Prisen har jo også været at have og skulle sørge for at have et privatliv. Altså, han var meget glad for publikum, han var meget glad for, at de ville se ham. Men det kunne jo også indimellem blive for meget. Og det er altså en pris, at man må nødt til at holde sig meget for sig selv. Der er efterhånden kun ét sted, Dirch Passer kan være sig selv. Og det er i de 2 timer, han dagligt sidder i sin sauna. Her kan han være i fred. Det elskede han altså simpelthen, og det var hans afkobling fra omverdenen. Der slappede han altså af. Og oppe i Klint havde han også sin egen sauna, og den elskede han også at sidde i. Og det var ligesom hans lille private verden, det var den sauna der. Dirch har stor succes, men også mange forpligtelser. Han lader sig hyre som sjov mand ved forskellige lejligheder og tager på provinsturné med det formål at tjene penge. Der blev ikke slappet af. Han leverede varen simpelthen, om det så var på et diskotek sent om natten, eller det var en eller anden stor hal, hvor vi stod om... Jeg ved ikke, om publikum kunne se os, for der var nogle gange så mange mennesker. Men det var det. Det hårde liv har sin pris. Ægteskabet med Hanne Passer går gradvist i stykker, sommerhuset bliver solgt, og Dirch begynder at få problemer med sit hjerte. Det slog for stærkt. Han havde uregulært hjerteslag. Han ryger lidt ind og ud til undersøgelser, og altså
Altså, vi er bekymrede. Meget bekymrede. Dirchs helbred kan ikke længere holde til de store krævende roller. Men alligevel siger han ja til at være hovedattraktionen i Tivoli-revyen, som Åge Stentoft er direktør for. Altså, jeg kunne tænke mig for eksempel en golfspiller, der har verdens længste slag. Og det bliver altså noget i den her stil med. Dirch Passer binder en del af sin indtægt i revyens forventede overskud. Så nu er de gode tekster også et spørgsmål om at lave en kassesucces. Ja, jeg er godt klar. Forstår du den? Ja, den er gået hele jorden rundt. Ja. Derfor kontakter Dirch Passer rockmusikeren Kim Larsen for at få ham til at skrive et nummer specielt til Dirch. Hvis man laver et teaterstykke, ingen gider se, så er det okidoki. Ingen fejl på det. Man får da bare lidt kugler af staten. Så er der nok til amatørerne og klatter på plakaten. Kim Larsen skriver revynummeret Pjækkeland. Det skal blive det sidste nummer, Dirch Passer optræder i. For mig der var det jo fantastisk at kunne lave en sang til Dirch Passer. Ikke? Så jeg sled og slæbte med den, ikke? Men altså særlig god blev den, ikke? Pjækkeland. Der kan man få lige hvad man vil. Altså hvis man vil. Og hvis man kan. Det var meget udleverende. Jeg var virkelig, fordi jeg har set andre lave parodi på mig, ikke? Hvor jeg sagde, ja, du ved, altså hvor de lige har fået fat i overfladen, ikke? Og det mest typiske, ikke? Hvor man tænker, ja, det er da meget sjovt, ikke? Men Dirch, han havde fået fat i krukkeriet også, som jeg ellers plejer at være ret god til at skjule, ikke? Dirch Passer bryder sig i virkeligheden ikke om parodien. Han synes, den går for tæt på. Han har svært ved at huske teksten, og han hyperventilerer undervejs. Alligevel gennemfører han nummeret hver aften sommeren over, indtil det går galt. Den 2. september 1980 besvimer han i slutningen af nummeret. Men han møder op til forestillingen dagen efter. Hans øjne var helt glasagtige, kan jeg huske, altså. Og han så meget træt ud. Og jeg sagde til ham, altså, Dirch, hvad pokker man, altså der er jo en grund til, at du går ind og spiller, altså, det er da helt... det vil han, altså. Og jeg vil gerne have lov til at gå ind og sige til publikum, at jeg har det fint, så de ikke skal sidde og være nervøse over, om jeg nu falder om, eller sådan et eller andet. Den 3. september 1980 dør Dirch Passer med sit klovnekostyme på, netop som han er på vej ind på den scene, der var omdrejningspunktet for hele hans liv. Hvad var det, der forsvandt? Noget under alle omstændigheder stort, smukt, elskeligt, venligt, varmt. Sjæl.